Der blev strikket, noteret, debatteret og stillet skarpt, da Danmarks Demokraterne lørdag den 11. november 2023 havde inviteret medlemmer og venner af partiet indenfor til partiets første politiske landsmøde i Aalborg Kongres og Kulturcenter. TV Fritid var derfor, sammen med hele den danske verdenspresse og flere end 700 mennesker fra hele landet, mødt op for at diskutere politik og for at overvære Inger Støjbergs første store landsmødetale som partiformand. Dagens program bød på flere store taler, en uventet kjolekrise, spørgsmål og politisk debat med medlemmerne, samt den blå salon, hvor de to partiformænd fra henholdsvis Liberale Alliance, Alex Vanopslagh og Søren Pape fra Det Konservative Folkeparti, var inviteret forbi for blandt andet at debattere fremtiden for blå blok, velfærd, Israel-Palæstina-konflikten og udlændingepolitik. Inden landsmødet tog TV Fritid sig tid til at tale med flere af partiets nordjyske folketingsmedlemmer for at høre om deres forventninger til landsmødet. Afslutningsvis fik vi en god snak med en glad og meget lettet Inger Støjberg, som gjorde status på det første år som partiformand og et velafstået første landsmøde, hvor en uventet kjolekrise blev afværget i sidste øjeblik. Hvilken kjolekrise der er tale om, får I svar på sidst i udsendelsen. Før landsmødet tog vi en snak med de to nordjyske folketingsmedlemmer, Christian Bøsted og Lise Bech, om deres forventninger til dagen, og om, hvordan de har oplevet det første år i det nye parti. Christian Bøsted? Ja, ja, det er det. Du blev medlem helt i starten, eller hvordan? Jeg meldte mig på banen lige fra begyndelsen af, da Inger havde oprettet, at jeg var klar til at stille mig til rådighed, hvis hun kunne bruge mig, og så var der jo alle de der berømte samtaler, og der kom jeg igennem nåløjet, og så har jeg været med lige siden. Så jeg har været med fra starten af. Og hvad fik dig til at melde dig ind under fanerne ved Danmarksdemokraterne? Jamen det, der fik mig til at melde mig ind, det er meget den her fokus, vi faktisk har på, at Danmark er ved at knække over. At vi er nødt til at have lidt mere sammenhæng imellem, hvad foregår der i København og resten af landet. Der er rigtig mange af de diskussioner, som det oplevede jeg i hvert fald selv, at mange af de diskussioner, man hørte om i medierne, der var helt oppe at vende, det var ikke noget, der egentlig havde den store betydning ude i landdistrikterne, fordi det vedvarer det ikke også på den måde der. Så vi er jo nødt til at have en meget mere balance i, hvad der bliver snakket om, og hvad der er vigtigt, og hvordan vi får fordelt med arbejdspladser, og sørge for, at landdistrikterne stadigvæk kan eksistere, fordi det er bare en stor del af det, og vi skulle gøre vilkårene nemmere for produktionsdanmark, og landbruget og fiskeriet, som jo efter min mening bliver jagtet helt urimeligt med forkerte tal, og det vil jeg gerne være med til at sætte fokus på. Så. Hvordan er det så at stå her i dag, når I har jeres første landsmøde? Det er så stort. Jeg glæder mig så meget til, at det bliver en sindssygt god dag. Altså der er lagt et kæmpe arbejde i for at få det hele til at spille, og som vi kan se inde i salen, så er der jo heldigvis rigtig god opbakning til det. Vi bliver jo de der 700 mennesker i dag. Det bliver bare så stort og godt, og jeg glæder mig som et lille barn juleaften til at ret komme i gang her. Hvordan har det været som det sidste år, når man ser på i forholdsvis nyt parti? Det er jo, I startede den 21. juni sidste år, ja. Og på godt 24 timer kom der 40.000 vælgererklæringer. Ja. Og så var der 3-4 måneder senere, så fik I 14 mandater i Folketinget. Jamen, det gik stærkt. Det var hektisk, må man sige. Der var travlhed til det sidste, også med at blive klar til valget, der lige pludselig kom jo. Og det lykkedes jo med, at vi fik en rigtig god valgkamp, og står her med 14 mandater. Det tror jeg, vi alle sammen er rigtig godt tilfreds med. Jeg er bare rigtig stolt og glad for at være en del af det her og bidrage til arbejde. Og de sidste år, jamen, tiden er jo sådan set fløjet afsted. Der er så mange ting. Og så,
man skal sætte sig ind i. Også selvom man har lidt erfaring fra byrådet og sådan noget, så er det jo bare, det er noget helt andet at sidde over på Christiansborg. Så det, men vi har heldigvis nogle, en del erfarne med os jo, der har været rigtig gode til at guide os, der er lidt mere nye i det, med hvordan håndterer vi tingene. Og, ja, og det er bare mega spændende. Hvad har været den største udfordring som nyt parti her det første års tid? Jamen, hvad har været den største udfordring? Jamen, det må jo, det er jo nok det der, at der ligger jo selvfølgelig nogle forlig over i Folketinget allerede. Vi har haft held med at tilslutte os nogle af dem, som vi synes, der giver mening for os at være med i. Og så er der også nogle forlig, hvor vi har fået nej til at tilslutte os jo. Så det betyder jo selvfølgelig også, at så er der nogle informationer i sådan en aftale, et forlig der, som vi ikke nødvendigvis får, fordi vi ikke sidder i aftalekredsen. Men det arbejder vi jo stille og roligt med, og prøver at arbejde os ind de steder, vi synes, det giver mening. Men det er jo klart, det har jo været en udfordring, hvis ikke man kan få lov at være med der, hvor man gerne vil være med, når man kommer som nyt parti. Men, vi arbejder benhårdt på det, og det lykkes stille og roligt hen ad vejen, synes jeg. Lise Bæk, ja. I har landsmøde i dag. Ja. Hvordan har I det? Jamen, vi er jo simpelthen helt herop. Altså, historisk. Det er vores første landsmøde. Så, og så er der så mange tilmeldte. Det er helt vanvittigt. Vi er så glade. Hvad har I formået at have succes med, og på den måde fået så mange stemmer, når I er så et relativt nyt parti? Altså først og fremmest så er vi jo nødt til at indrømme, at Inger, hun har jo båret os til at starte med. Altså, og sympatien omkring Inger og barnebrudssagen. Sådan er det. Og Inger er jo en fantastisk person. Også fordi, det kan godt være, at Inger har været politiker i mange år. Men Inger, hun er det, du ser. Og det kan danskerne godt gennemskue. At vi er, som der står på vores slogan, som folk er flest. Sådan er vi. Nu er der Europaparlamentsvalg i 2024. Hvad er det for et år, Danmarksdemokraterne ser ind i? Jamen, det er jo et spændende år, også især, fordi hver eneste gang, der er valg, så er det fra nu af, så er det jo vigtigt for Danmarksdemokraterne. Altså, og nu kommer EU-valget, og derefter, der kommer jo et kommunalvalg, og hver gang, så er det sådan en milepæl for os, og det, vi glæder os jo, altså. Og det første års tid, der har I brugt tiden på at opbygge organisationen og det hele. Hvor langt er I sådan? Jamen, vi er ret langt. Vi er jo ved at have mange lokalkreds på plads og sådan noget. Men vi har ikke travlt. Vi har ikke haft travlt. Vi vil hellere gøre det rigtigt og ordentligt. Og det er også det, vores meningsmålinger afspejler. Det er jo, at vi sådan lige så stille kravler op ad efter valget. Uden at det er sådan noget hurtigt op og ned. Det er mere sådan noget stille og roligt noget. Fordi vi er sådan meget stille og roligt og afbalanceret. Og vi er ordfører for hver vores ting i Folketinget. Og gør vores job og er ligesom håndværkere. Vi er rugbrødsmotoren. Og Inger, hun er kransekagen. Ja, nu siger du det med, at I kravler stille og roligt opad. Nu ligger I sådan stabilt på omkring de 9%. Og det gør jeg sådan set lige nu, hvis man skal kigge på meningsmålingerne, som det andet største parti i det, man engang kunne kalde for blå blok. Hvor meget der er tilbage, det ved jeg ikke, men den eksisterer stadigvæk. Den eksisterer stadigvæk, ja. Men hvad siger det lidt om jeres parti, at I har formået på så kort tid at komme op på 9%, for det er jo ikke ret mange, der ligger der. Nej, jamen det siger jo noget om, at folk de kan godt se, at vi er ikke et protestparti. Vi er et godt, gedigent, borgerligt parti, der gerne vil være med omkring bordet og være med i forlig og så videre. Og nu, jeg forhandlede jo forsvarsforliget hjem, og det var jo simpelthen, det var helt fantastisk. Det var jeg så glad for. Hvad har overrasket jer mest her det første år? Er der noget, der har overrasket jer? Jamen det, der har overrasket mig, det er, at vi har været gode til ligesom at tale til danskerne. Og alligevel er jeg jo ikke overrasket, fordi jeg kan jo godt forstå, at de godt kan lide os, fordi vi er jo ligesom dem. Altså, der er ikke sådan noget forstilt eller noget sådan noget spin ved omkring os. Vi er det, man ser. Nu er der landsmøde i dag. Hvad håber du lidt, der kommer ud af det her møde? Og jamen, jeg håber da, at der er endnu flere, der får øjnene op for, hvem vi er, og at vi er et godt, solidt, dansk, borgerligt parti, så vi vokser stille og roligt. Det er det, jeg håber.
Ser man på vælgerskaren ved jeres parti, så ligger den måske lidt over de 30-40 år. Hvad skal I gøre bedre for at få fat i flere af de unge vælgere? Jamen, vi skal have fat i de unge, og vores ungdomsparti, de er jo godt i gang og er rigtig dygtige og kom godt fra start. Og sådan en dag som i dag, det skal jo også være med til ligesom at få flere unge, at flere unge får øjnene op for ungdomspolitik, og at man godt må mene noget, selvom man er ung. Selvfølgelig skal vi jo søge kompromiserne, det har alle vores partier jo gjort flere gange i den her valgperiode, men når regeringen mener noget, der er uansvarligt, fordi det er uansvarligt bare at afskaffe en stor bededag hen over hovedet på alle sammen, det er uansvarligt at knægte den danske ytringsfrihed, jeg synes også, det er uansvarligt at lave nye tåbelige skatter, jamen, så skal vi også have mod til at sige, at det der det er jo ikke ansvarligt. Men det er en balance, som du siger sådan. Nu har jo faktisk alle sammen skældt ud over hele forløbet omkring stor bededag, og du kalder det uansvarligt, Alex, men man kunne netop sige, at det var dybt ansvarligt, fordi det der jo er kernen i det set fra regeringens synspunkt, det er jo, at der mangler hænder, der mangler arbejdskraft, og derfor så laver de en reform, der rent faktisk gør, at der kommer flere hænder derude. Det der er ansvarligt politik. Ja, men jeg ser det egentlig mere som en politik, der er født i afmagt over, at man ikke har mod til at tage fat på de ting, der virkelig batter. Og nu er der jo risiko for det. Der er selvfølgelig risiko for, at I ikke klapper lige om lidt. Men hvis der virkelig vil gøre noget, der batter, så skulle man jo tage fat på at udfase efterlønnen helt, eller rulle den der Arne-pension tilbage, altså tage fat på nogle af de der store områder. Det har man ikke mod til. Det er de diskussioner, vi før havde i det åbne rum, de flyttede ind i et lukket rum. Og når især vores venner i Venstre siger, at hvis vi ikke var gået i regering, så er Enhedslisten Alternativet siddet og styret det hele. Nej. Det er jo noget sludder. Fordi man kunne ikke have lavet skattereformer, man kunne ikke have lavet arbejdsmarkedsreformer, man kan ikke lave noget som helst af det, der er vigtigt, uden at kigge over midten. Så i stedet for, at vi kunne have været et stærkt borgerligt alternativ til Mette Frederiksen, så sidder hun nu, jeg tror hver aften, hun går i seng, så smiler hun lige til sig selv, og så tænker hun, hold kæft mand, jeg snød den. Altså, jeg synes, det er helt fantastisk. Jeg vil bare sige, at man må anerkende hendes dygtighed, ikke? Hun tog lige med i regeringen, så slap hun for videre tiltale i Mink-sagen. Nu slipper hun så for tiltale i FE, fordi det kommer de jo også til at... Jeg har godt hørt Venstre tog rundt og siger, at hvis der er usaglige hensyn, det er sådan en juridisk term. Ved I hvad? Der kommer ikke til at blive undersøgt en dyt. Hun slipper igen. Og det er egentlig bare at sige med det, det er, at jeg synes ikke, den her regering om enten har kunnet noget, eller at flertalsregeringen kunnet noget andet end... andet end at lige gennem nogle helt almindelige demokratiske retsstatsprincipper, der handler om, at man skal også turde stille sig frem og blive undersøgt, hvis tingene ikke har været gjort. Bare lige for at få det gjort helt klart, Søren, altså, hvad er langtidsholdbarheden i det regeringsprojekt? Lige når det kommer til det her, så håber jeg, at meningsmålingerne de har ret i, at der er langtidsholdbart. Jeg tror ikke, vi vil se sådan en regering over midten. Jeg tror, vi kommer tilbage til under en eller anden form at se en regering til den ene eller til den anden side. Vi glemmer nogle gange, at det var ét mandat. Det var ét mandat ved sidste valg, der skilte gade. Hvem tror på, hvis nu, lad os nu sige, at Moderaterne havde fået et mandat mere. Kunne man forestille sig, at Lars Løkke ret hurtigt havde omdefineret, hvad midten af dansk politik er? Det tror jeg, man kunne forestille sig. Og så havde vi stået i en anden situation. Så jeg tror, vi kommer tilbage til det. Og Inger, hvad tænker du? Jamen, jeg sagde jo allerede i min tale, at jeg mener, at det her er en parentes. Og jeg synes altså også, det er vigtigt lige at huske på, at det er kun 14 måneder siden, at der i en meningsmåling jo rent faktisk var et blot flertal. Ja, og det er også derfor, at Venstres argument ligesom ikke holder, synes jeg, at det her var det eneste rigtige at gøre. Det svarer jo sådan lidt til, at man i pausen af en fodboldkamp løber ind og skifter til de røde trøjer og tager dem på, og så løber ud på banen, hvis de bare får ind med et mål. Sådan det gør vi jo ikke i dansk politik. Så tager man trøjen ekstra på, og så går man ud og kæmper, og så får man et blot flertal. Så
Altså, jeg synes, Venstre svigtede enormt, da de gik sammen med Mette Frederiksen. Og jeg tror altså, som sagt, kun det bliver en parentes. I pausen tog vi en snak med gruppeformand Peter Skorp om fremmødet til landsmødet og hørte ham til, hvor langt partiet er nået i forhold til at opbygge den politiske organisation. Peter Skorp, I har landsmøde i dag. Hvad er det for en følelse, du står med? Ja, det er en kanon følelse. Altså kæmpe, kæmpe stort for os med det allerførste landsmøde i Danmarksdemokraterne at være med til det. Så man skal sådan lige knibe sig selv i armen, når man ser, hvor mange mennesker der er, ser de gode taler, møder alle de her folk fra hele landet, som møder op til det her. Overstiger det jeres forventninger, at I har 700 samlet i dag? Ja, det gør det, fordi man skal huske på, at det er jo et forholdsvis nyt parti, Danmarksdemokraterne. At det er det første landsmøde, vi holder, så der kommer så mange fra hele landet, at det er helt vildt stort for os. Hvad har overrasket jer mest det første år her? Altså, at der er så stor opbakning, ikke bare fra folk hos Venstre og Dansk Folkeparti, som jo hver på deres måde måske har støttet de ting, som vi har stået for tidligere, men også folk, helt almindelige mennesker, der slet ikke har været med i politik før. Og det betyder jo så også, at man står lidt uden for de normale partiorganisationer, som vi har set igennem tiden med de forskellige partier. Så det, at alligevel så beslutte sig for at møde op til et landsmøde, selvom man egentlig kører lidt selv, fordi vi ikke har den her organisation endnu, det er sin sag. Så det er jo enormt flot, at der er så mange, der møder op og deltager i sådan et landsmøde. Uden at forklare en Aalborg, så er det jo sådan lidt, så er det jo ikke lige centralt i landet, så at man kommer til Aalborg og giver den opbakning, det er helt vildt flot. Og hvor langt er I at opbygge jeres organisation? Jamen altså, det er da noget, vi er startet på. Vi er nu i den situation, vi har nogle lokale formænd for aktivitetsudvalg, der så skal arbejde blandt andet frem til Europaparlamentsvalget, som kommer her til sommer. Men det er jo meget ufærdigt, og der er jo ikke lavet bestyrelser og generalforsamlinger og alt det endnu, som man kender fra andre partier. Det kommer først senere. Men lige på vej? Vi er på vej. Vi er startet i nogle kommuner. Så er der nogen, der vil være med på vognen, så er der jo stadigvæk ledige pladser rundt omkring, så man kan bidrage til projektet. Og det ser vi faktisk hver dag. Der kommer nye venner og medlemmer og tilgang på forskellige måder. Så vi håber på, at det giver appetit til endnu flere. Hvis man ser på jeres første folketingsvalg, så fik I 14 mandater, også svarende til 8,1%. Og ser man på meningsmålinger her stabilt over de sidste par uger, så ligger I omkring de 9 meget stabilt. Så hvad er det, der er lykkes med for jer, så I kan bibeholde sådan et højt... Jamen, jeg tror, det er lykkedes at få manifesteret, at der er et parti her, som er seriøst arbejdende på Christiansborg. Det er klart, lige når et nyt parti bliver dannet, Inger Støjberg træder frem der sidste sommer og begynder kampagnen for at få underskrifter også til at blive opstillingsberettet til folketingsvalg, så er der måske nogen, der lige tænker, hvad er egentlig det der for noget? Men nu er der gået et lille år, og vi har faktisk i Folketinget allerede manifesteret os ved at være med og tage ansvar for nogle aftaler, blandt andet forsvaret. Og det tror jeg egentlig folk kvitterer for, at de siger, okay, det er åbenbart noget, der er kommet for at blive, når man stadigvæk står ved, at man stemte på Danmarksdemokraterne sidste gang. Når I har landsmøder om et år, hvor tror du så, I er? Ja, det er ikke godt at vide. Man håber altid på endnu mere fremgang, men det får vi se. Har I en person i EU-parlamentet? Ja, det håber jeg. Altså, vi har en rigtig god kandidat fra Aalborg, Christoffer Storm. Så jeg mener, han er vildt godt kvalificeret til at sidde i EU-parlamentet, men det er jo vælgerne, der afgør det. Og hvad er det for nogle udfordringer, I står med over for så et europaparlamentsvalg i forhold til et valg her i Danmark? Er der nogle andre ting? Altså først og fremmest, at europaparlamentsvalg er jo ikke det, som måske står sådan allerøverst på danskernes liste over ting, man skal hen og stemme til. Traditionelt er det sådan, at til folketingsvalg, der stemmer man
så stemmer man måske også til kommunevalg og europaparlamentsvalg. Der er der en del, der tænker, er det så vigtigt, det der Mickey Mouse-parlament? Og der er det jo også opgave så at sørge for, at dem, der har sympati for Danmarksdemokraterne, de rent faktisk bevæger sig fra sofaen hen og sætter krydset her næste sommer. Og det tror jeg faktisk, vi har gode chancer for. Og hvis man ser sådan lige kort på landsmødet indtil videre, hvordan synes du, det er gået? Altså fremragende tale af Inger Støjberg. Måske ikke så overraskende, men jeg synes alligevel, at der var nogle dele af talen, hvor hun selv var enormt rørt, fordi hun jo kunne stå og ud og stå og kigge ud over salen og alle de mennesker, der mødte op for at bakke hende op her i Aalborg. Så det var stort. Christoffer Storm, I har landsmøde i dag. Hvad er det for en følelse, du står med? Ja, men det er virkelig fantastisk at få lov til at endelig komme sådan rigtig i gang med vores første landsmøde. Så nu er vi blevet født for halvandet år siden, så det her er en slags duk, kan man jo godt sige. Og god stemning, masser af mennesker, og jeg synes, Inger holdt en rigtig god tale, hvor hun kom sådan godt omkring nogle af de rigtig vigtige emner for vores medlemmer og vores vælgere. Så jeg synes, at det var en rigtig god start, vi fik der. Er I overrasket over, at der er så mange? Jeg er ikke overrasket over det, nej, det er jeg ikke. Jeg synes, at vores folketingsgruppe har lagt rigtig godt for land. De arbejder på nogle rigtig gode emner, og de involverer sig mange steder. Så jeg er ikke overrasket. Jeg er glad for det, men overrasket, det er jeg egentlig ikke. I 2024 der er der valg til Europaparlamentet, hvor du blandt andet stiller op. Hvad er det for et år, I går ind i, og du personligt går ind i? Jamen, det bliver helt vanvittigt år. Det bliver travlt de næste 7 måneder, det er der ingen tvivl om. Vi er ved at finde det øvrige kandidathold i øjeblikket. Dem arbejder vi på at få fundet her i jul, så der har vi også lidt travlt. Der er efterhånden en del, der har skrevet ind til partiet, at de godt kunne tænke sig at stille op. Og så har vi heldigvis mange gode medarbejdere, som hjælper med at få dagen til at fungere, både her i partiet, men også på min arbejdsplads i kommunen, synes jeg har nogle gode mennesker, der hjælper mig med at få tingene til at fungere. Så jeg er ret fortrøstningsfuld, og jeg glæder mig rigtig meget til, at valgkampen sådan for alvor går i gang. Hvordan er det personligt for dig? Er der lidt flere nerver på, når du er selv på valg på den måde? Ja, det er der selvfølgelig, og det er lidt specielt. Nu har jeg jo kun arbejdet med lokalpolitik før, og nu er det jo hele Danmark og noget helt andet politik, og det bliver jo også anderledes. Men også det her med, at det er det første valg for Danmarksdemokraterne, hvor Inger Støjberg ikke selv står på stemmesedlen, hvor vi skal ud og vise som parti, at vi kan også godt uden hende. Ikke? Selvfølgelig vil hun være aktiv i valgkampen, men hun er der ikke selv fysisk på stemmesedlen. Det betyder noget, tror jeg. Og derfor så er der også meget pres på mig der, og det er meget bevidst om, at det er vigtigt, at vi får et godt valg der, så vi kan vise, at vi er ikke et one-man-show, som Inger også sagde i sin tale. Vi er et parti, som er sådan repræsenteret af mange forskellige medlemmer, blandt andet så også mig. Nu står Inger ikke på stemmesedlen til Europaparlamentsvalget. Bliver det så en større udfordring for jer at komme ud til vælgerne, når hun ikke er der? Det kan det jo godt blive. Altså, det er jo klart, at når man er så kendt, som Inger er, og har så stor en følgeskare, jamen, så er det nemmere nogle gange at komme ud. Så derfor så er det klart, at det har en betydning, at hun ikke står på stemmesedlen. Det tror jeg i hvert fald godt, det kan få. Derfor så er det jo så vigtigt, at vi andre vi stepper op og gør arbejdet rigtig godt, så vi kan få Danmarksdemokraternes politik ud til alle kroge af Danmark og hele befolkningen, de hører, hvad det er, vi gerne vil. Har I nogle emner, som I vil slå på, specielt til valget? Jamen, vi vil slå på, at nærhedsprincippet er rigtig vigtigt for os. Altså, at beslutninger skal træffes så tæt på borgeren som overhovedet muligt. Det er sådan set den vigtigste mantra for vores EU-politik. Altså, det må gerne være sådan, at når folk tænker nærhedsprincippet, så tænker de også Danmarksdemokraterne. Fordi det er det, vi vil ned og arbejde for. Det er, at beslutninger skal træffes det rigtige sted, og det er altid så tæt på borgeren som muligt for os. Nu siger du selv, at du har haft erfaring med lokalpolitik som det eneste indtil videre, og nu handler det så om EU. Føler du dig rustet til det? Ja, det synes jeg, jeg gør. Altså, EU-politik har interesseret mig meget i mange år, og som sagt, så har vi nogle gode medarbejdere i partiet også, som kan hjælpe med at klæde mig på. Har jeg ikke følt mig rystet til det, så har jeg ikke taget imod opgaven. Så det føler jeg. Det er klart, det er nyt. Det er fremmed jord at træde ind på min side. Der er også nogle ting, jeg skal lære, men jeg tror på, at selvom der er en stejl læringskurve, så skal jeg nok komme efter det helt år. Hvad har du lært det sidste år sådan personligt i forhold til politik? Oh,
det ved jeg ikke. Jeg har lært, at man aldrig nogensinde ved, hvordan billedet ser ud i morgen. At politik det går virkelig, virkelig op og ned, særligt i de seneste par år her i Danmark. Og det, man tror, det en dag er rigtig vigtigt for borgerne, det kan være noget helt andet dagen efter. Så vil jeg sige, at man skal aldrig tage noget for givet. Det er nok det, man kan tage ud af det sidste år. Jeg tror ikke, der er mange, der for et år siden har regnet med, at meningsmålinger i dag ser ud, som de gør eksempelvis. Det tror jeg i hvert fald, at hvis man kunne forudse det, så skulle man til at begynde at spille lotto, fordi så har man altså nogle helt specielle evner. Nu siger du selv det med meningsmålinger det hele. I har formået at holde jer på et stabilt niveau over 8% og ligger omkring de 9%, hvis man ser på meningsmålingerne nu. Så hvis du skal beskrive det, hvad er det så, I lykkes med i forhold til at bibeholde vælgerne? Jamen, jeg tror, vi lykkes med, at vi ikke går ud med store armbevægelser og siger en hel masse ting. Men vi, når vi kommer ud, jamen, så er det en velovervejet ting grundigt. Man kan se, at vores folketingsgruppe og også vores byrådsgruppe rundt omkring arbejder seriøst med de forskellige sager. Altså, vi er det eneste oppositionsparti, der nu 2 gange har fremsat et finanslovsforslag. Og det tror jeg faktisk belønner sig. Folk kan se, at vi arbejder seriøst med tingene. Det er ikke bare sådan nogle enkelte sager, der popper op og ned, men vi vil gerne gøre det på den rigtige måde. Og så kan det godt være, at vi ikke har de store udsving heller i meningsmålingerne, hvor vi flyver op og får en meget høj måling eller flyver ned. Men det er jo faktisk ikke det, vi vil. Vi vil gerne have sådan et stabilt niveau, hvor vi så gradvist kan lægge på, og det synes jeg er den linje, vi har vist indtil videre, er rigtig god garant. Det er jo ikke sådan, at jeg betragter ordet jyde som et skældsord. Tværtimod. Men er man et jydeparti, når man fik over 35% af sine stemmer til folketingsvalget ude på Jylland? Det er man ikke i min bog. Og jeg må bare sige, at jeg møder Danmarksdemokrater alle steder i landet, når jeg er rundt. Er man et protestparti, når man indgår et historisk forsvarsforlig, kontanthjælpsaftale, uddannelsesreform, inflationspakker, bandepakker, en psykiatriaftale med regeringen? Så sent som i sidste uge, der lavede vi en aftale med regeringen omkring forskningsreserven, der blandt andet giver landbruget bedre forudsætninger for den grønne omstilling. Det er der altså ikke meget protestparti over. Og er man et soloprojekt, når man i dag kan samle 700 mennesker og stille og roligt vender frem i hele landet med medlemmer og folk i kommunalbestyrelserne, vel er vi der ej. Og derfor så vil jeg også bare sige en ting til kommentatorerne. I kan lige så godt vende jer til Danmarksdemokraterne. Vi er kommet for at blive. Som lovet fik vi afslutningsvis en snak med en glad og lettet Inger Støjberg, som gjorde status over et veloverstået landsmøde, hvor en uventet kjolekrise gav lidt ekstra sved på panden. Inger Støjberg, nu har I haft jeres første landsmøde, og nu venter festen i aften. Men om andet er dagen gået indtil videre? Jamen, jeg synes simpelthen, det er gået så godt, og det skal jeg selvfølgelig sige, men det mener jeg også. Jeg har altid haft lidt kriller i maven op til det her, og det der med, at jeg skal holde det første store landsmøde, skal holde den første store landsmødetale og sådan nogle ting, det er noget, der sådan, ja, det trækker lidt tænder ud. Jeg tror faktisk, det har trukket så mange tænder ud, så jeg kunne faktisk ikke passe min kjole i dag. Og det her er det eneste sted, jeg indtil videre har sagt det, men jeg skulle have haft en helt anden kjole på, men der var simpelthen bare blevet for stor. Og det er åbenbart herinde for de sidste 3 uger. Ja, det var værre, hvis jeg var blevet for stor, men det var kjolen, der var blevet for stor. Så der var kjolepanik 10 minutter, før jeg skulle på scenen. Er det mere, end du nogensinde havde forestillet dig at stå her i dag med 700 mennesker, en fuld sal og så stor opbakning? Jamen, det er jo næsten ikke til at begribe, hvad der er sket på så kort tid. Det er helt utroligt. Da vi gik i gang med at planlægge det her landsmøde, der troede jeg heller ikke, at der kom 700. Det kan jeg lige så godt være ærlig om. Det troede jeg simpelthen ikke. Så ja, det er fantastisk, og vi rundede lige præcis i går, der rundede vi de 5.000 medlemmer. Så nu er vi mere end 5.000 medlemmer og venner. Hvordan har det sidste år været? Det sidste år, det har været så travlt, så jeg ikke engang vel kunne beskrive, hvad der egentlig er sket på det år. Det er godt nok, altså der er godt nok sket meget. Og hvis man kigger 2 år tilbage, så sad jeg i rigsretten i de her dage. Så det er jo helt vildt, hvad der egentlig er sket på 2 år. Hvad har du lært, eller hvad har I lært af jeres medlemmer?
her det sidste år, siden I stiftede partiet? Jeg var rigtig spændt på, hvem var det overhovedet, der kom til sådan et landsmøde her. Der er jo mange, man slet ikke kender endnu. Men jeg må bare sige, at en af de ting, som jeg sådan sad tilbage med, det var det der med, at jeg tænkte så meget over, kan vide, hvordan det bliver, når der er den her politiske debat. Altså er der nogen, der rækker hånden op? Og der var jo bare en livlig debat og spørgelyst. Så alt tyder på, at vores medlemmer, det er nogen, der er enormt engageret og interesseret i politik, men også gerne vil tage del i alt det her. Nu er der jo valg til Europaparlamentet i 2024. Det bliver spændende år for Danmarksdemokraterne, men hvilke udfordringer ser I egentlig? Ja, så jeg tror, at en af vores store udfordringer i forhold til Europaparlamentsvalget, det bliver at få folk ud og stemme. Fordi vi ved, at stemmeprocenten ligger lidt lav, og derfor så kan man ikke bare lige omsætte meningsmålingerne fra almindelige folketingsvalg, altså de meningsmålinger, der bliver lavet hele tiden, til Europaparlamentsvalgene. Så jeg tror, at en af vores store, store udfordringer, det bliver, om vores vælgere kommer ud og stemme. Så der ligger et stort stykke arbejde foran os. Men vi har heldigvis en fantastisk kandidat jo i Christoffer Storm som spidskandidat, og der kommer mange flere gode kandidater til. Ved folketingsvalget fik I 8,1% af stemmerne. Kigger man på meningsmålingerne, sådan Voxmeter for eksempel her de sidste 4-5 uger, så ligger I omkring 9%. Hvis du skal beskrive, hvad det er, Danmarksdemokraterne har haft succes med, sådan ved ikke bare at få et godt valg, men at få flere stemmer eller flere vælgere i hvert fald, hvis man ser på meningsmålingerne, hvad er det så? Jamen, altså, for det første, så synes jeg jo, at det er vigtigt altid at holde benene på jorden og tænke at meningsmålinger, det er sådan et øjebliksbillede, så det kommer helt sikkert til at ændre sig, også for os. Men når det er sagt, så tror jeg sådan set, at en af de ting, som danskerne nok har respekt for, det er det der med, at man mener det samme før og efter et valg. Og det gør vi. Altså, vi ændrer ikke holdning til, hvem der skal være statsminister, bare for at vi lige kan lukke lederne i ministerbilerne. Der kommer vi til at stå fast, og det bliver vi ved med. Og hvis man ser et år frem til næste landsmøde? Ja, så håber jeg jo ikke, at vi kommer til at løbe alt for mange staver i livet inden det næste landsmøde, men vi vil i hvert fald gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at udvise den stabilitet og være stabile, som vi har været indtil nu. Og så er det en formand, der ser frem til festen i aften, eller? Nu skal vi have det sjovt, og det bliver godt, og det er der rigtig mange, der glæder sig til, og jeg synes også, der er rigtig mange, der har fortjent sig en god fest i aften.